Jeg hedder Vivi Tisson. Jeg er formand for Nørreslev Gymnastikforening. Jeg kunne godt tænke mig at vide, om man overvejer at forenkle systemet for afregning af aktivitetsgodtgørelse til foreningerne. Bestyrelserne bruger meget tid på administration, og det er blandt andet de ting, der gør det vanskeligt for os at skaffe nye frivillige til bestyrelserne.